Du skal ikke kigge sådan på mig. Jeg ved heller ikke, hvad der sker, vel? Du skal ikke... Det kommer til at blive okay, Egon. Det kommer til at gå fint. Hello, det er KomGD, og velkommen tilbage til endnu en mega fed afsnit af ARK Survival Evolved inden for min Eternal Server, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst videre som min. For min, den er rigtig, rigtig god på trods af, det er tåget. Men dagen er god, fordi vi har fået vores dino tilbage. Ikke også? Vi har fået vores dino tilbage, og det er svært tilfreds med. Vi har fået Stino tilbage, vi har fået lavet Aegon, som er en awesome baby. Vi skal ud og se, hvor meget damage den gør. Jeg har fået sat på igen, sådan, så vi kan se, hvor meget damage vi gør. Og der er flere, der skriver, at KomGD, det er altså en, det er en pige. Det er en dame, så den kiggede Aegon. Og det har jeg lidt ret i, det kan jeg godt se. Men omvendt, så... Altså, det er jo et fantasinavn i en fantasiverden til en fantasidino, der ikke eksisterer ved. Så jeg tænker, det er okay. Jeg tænker, det er okay, den hedder Aegon. Den er arvingen til de syv kongerækker. The Seven Kingdoms. Den skal nok klare det. Om ikke andet, så kan vi jo lave den om. Ikke også? Vi kan lave den om til... Sex Chains Potion. Ikke også? Det kan vi nemt lave. Vi skal bare bruge en saks. Goddammit. Okay, det kan vi nemt lave. Det kunne vi godt, hvis vi ville. Jeg vil ikke vide, hvad man bruger saksen til. Hvis vi skal skifte køn, og man skal... Det er næsten tyndt for den. Men jeg tænker mig, at vi skal starte med at se, hvor meget skade den gør. Ikke også? Vi skal starte med at se, hvor meget skade den gør. Fordi nu har vi slået på igen, så vi kan se, hvor meget damage vores dinoer gør. Og det skal vi se nu. Er I klar? Are you ready for this? Okay, vi prøver lige noget andet. Vi skal... Der, Quetzis. Quetzis. How much damage we do? Hallo. Det er svært, ikke også? Det er svært lige at få ordentligt bid på, ja. Kom nu her. Okay, fedt. Vi finder noget andet at bide på. Vi bider på... Den her, ikke også? Vi bider på den her. 50.000 skade. Nøs, det er slet ikke dumt. 50.000 skade, fordi... 50.000 skade... Så burde vi ikke... Den her... Det er 10 slag på den der. Okay, lad os prøve at dræbe vores første... Okay, første er forkert, ikke også? Hvorfor blev den tur? Du super mig. Det er ikke vores første prime der. Nu prøver vi at dræbe den her. Ja! Dø, dø, dø! Okay, nu gør vi kun 36.000 skade på den. Skal jeg mere armor penetration? Prøv at se, vi fik alt muligt sindssygt. Jeg ved ikke, hvad vi fik noget, ikke også? Er det der, der lavede den lyd? Sidde dø. Okay, så det giver mange levels. Nice. Au. Hvad der bider? Er dig? Hvad med det? Okay, så det gav faktisk en god portion levels, det der. Vi har fået det der Alpha Carkiness Claw. Ingen om, hvorfor vi har den, for det var ikke en alfa, vi dræbte, det var ikke en Carkiness. Hvorfor har vi fået Deep Sea Hunt? Hvorfor var det her? I don't know. Men det har vi fået, ikke også? Det er vi alle sammen glade for. Vi har fået 4 levels. Okay. Så vi kunne lave en bunke af de her Regeneration Potions, så de kan regenerere liv. Og så... Så burde vi vel kunne få en ret awesome dino her. Okay. Det med at vi skal have nogle flere levels på den. Fordi tanken er, at vi skal prøve at se, om vi kan dræbe en Dominus i dag. For at dræbe en Dominus, der ved ikke helt, hvad der skal til. Det er de her Broodmother og sådan nogle ting. Det er Dominus dinoer. Og jeg ved ikke helt, om det er muligt. Men hvis vi dræber sådan en, ikke også, så får vi tokens. Og jeg ved ikke, jeg tænker, vi er nødt til at prøve det. For at finde ud af, hvordan det virker. Fordi lige nu ved jeg ikke, hvor mange tokens vi får for at dræbe en. Om vi får mellem... Det kan være, vi får... Altså, jeg kan vist ikke får nogen. Det kan også være, vi får... Det ved jeg ikke. 5? I don't know. Ingen idé. Jeg laver meget hitpoints her. Du, Bassman. Du har... Okay, det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens. Det er en prime killer, det her, mand. Giver vi 38.000. Prime killer. Det burde være en queen sang. Prime killer. I stedet for queen killer. Godt. There we go. Okay, så vi skal lige være opmærksom på, at hver gang vi dræber en prime, så er der 10% chance for, at der spawner en spectral. Der spawner en spectral. Og en spectral er bedre end prime, og jeg ved ikke, om vi kan tæmme den. Det må vi lige se, hvis det sker, ikke også? Vi må lige se, hvad der sker. Der fik vi nogle spurns. Why? Gjorde vi ikke det? Får vi experience dig? I need the experience, mates! Fik noget experience der. Okay, lige væk fra den der raptor der. Raptor passer vi lidt på. De bider ikke også, de er nederen. Det var mig, der fik en level. Okay, men med lidt held, så får vi nogle potions måske, så du får nogle levels. Jeg vil bare gerne have det op på 1000 i melee damage. Er det for meget for langt? Er det for meget for langt med 1000 i melee damage? Det kunne jeg så virkelig godt tænke mig. Jeg ved ikke, hvad vi skal pumpe med. Vi pumper den der. Alright.
jagten på primes fortsætter. Om ikke andet, så tænker jeg, at det er en god måde at få lidt experience på. Og så skal vi finde Dominus. Vi har jo set en Dominus, uden at godt nok lige vidste, det var en Dominus. Så har vi set Dominus'er. Fordi det er netop de her Broodmother blandt andet. Og den har vi set. Dig, du dør så nemt. You're going down so easy. Oh, okay. Lander lige her. Lander lige her. Så gør vi det. Så gør vi det. Det er det her. Det er det her. Du skal ikke bide mig. Altså, dens damage er jo ikke de der 6300. Dens damage er jo de her... Den der buff, den der var heroppe, ikke også? Så vi mister ret meget liv, hver gang vi dræber sådan en. Eller hver gang vi slås med sådan en. Men vi får også mega godt der. Okay, vi fik ikke nogen levels af det. Så strange. Det er mærkeligt. Okay, vi skal ud og finde nogle flere primes. Det er det, vi skal lige nu. Vi skal finde nogle primes, og vi skal flække nogle primes. Vi skal dræbe nogle primes. Vi skal vise prime-delen, hvem det er, der er boss her. Det er Comkeen på serveren, der bestemmer, ikke primes. Og så skal vi finde et godt sted at bygge for vores base. For noget af det næste må være, at vi skal bygge en base, ikke også? Må være, at vi skal bygge en base eller en fest. Jeg ved ikke helt, hvorhen endnu. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvorhen endnu. Så jeg bider du. Jeg bider lige lidt, når jeg kommer til. Jeg kigger altid lige, hvad den har liv. Fordi jeg ved, man ved aldrig, om jeg løber ind i noget, jeg ikke lige var klar på, ikke? Okay, og jeg holder hele tiden om i mit liv. Sådan der, prime blood, prime dodidon, dead. Er du sød at være med at bide? Der er ikke nogen, der gider dig. Okay, jeg flyver. Jeg ved ikke, hvor meget skade jeg gør ikke særlig meget skade på. Jeg flyver for den der. Jeg flyver for den. Og så dræber vi... Dem er ikke helt okay. Okay, det er svært at ramme det der. Okay, der var en prime hest der. Den der vil lige være, for jeg tror, den bare flyver. Jeg tror bare, den løber sin vej. Okay. Og det er bare en prime weapon. Okay, den holder vi lige, den lader vi lige være med, fordi jeg tænker, den er svær at få bid på sådan. Den lader vi lige være. Hvis vi finder en prime Pteranodon, en prime Pteranodon, det er det, jeg prøver at sige. Hvis vi finder en prime Pteranodon, så skal vi have den. Oh god, what is this? Er det en prime T-Rex? Prime T-Rex, kan vi dræbe dig, tror jeg? Hvor meget liv har du? Okay, det kan vi godt, ikke? Det kan vi godt, kan vi ikke? Er I klar til at se der? Prime T-Rex, you're going down. You're going downtown, man. There we go. Alpha Mantis er allerede nede. Ingen problem. Og den kan brøle ret højt. Den kan brøle ret højt. Det er Prime Rex down. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Åh, nej. Det der kunne godt blive et problem. Kunne det ikke? Gør ikke rigtig noget skade på den. Gør vi? Okay, det gør vi. Det gør vi. There we go! Vi er totalt prime-dræber nu. Vi flækker bare primes helt vildt jo, mand. Jeg ved ikke med jer heroppe, men jeg også tænkt mig at dræbe jer. Thank you. Og vi er tilbage igen. Og et eller andet sted hernede er der en Broodmother, ikke også? Ja, den har lige lavet lyden. Og nu skal vi bare finde den og tjekke den ud. Det jeg godt lige kunne tænke mig at vide, inden vi går i krig, men Dominus Broodmother er bliver kastet af, hvis vi går ud i vandet her, fordi så kan jeg ikke rigtig lande i sumpen. Umiddelbart ser det fint ud. Alright, umiddelbart fint. Okay, jeg ved ikke, om du kan svømme, men umiddelbart fint. Nu skal vi bare finde den. Den er her et eller andet sted. Den har lige lavet lyden. Okay, vi skal lige og skrække der, fordi det bliver sindssygt. Det bliver cray-cray, hvis vi kan finde den for det første. Den har lige lavet lyden. Ja. Kan I høre det? Det er den lyd der. Lige nu går vi efter den lyd. Normalt under normale omstændigheder, så vil man sige, den lyd, jeg går den anden vej. Ikke? Normalt vil man ikke gå i retning af lyden. Det er det, vi prøver lige nu. Vi prøver at gå i retning af lyden. Det er lidt svært, fordi lyden er bare over det hele. Vi kan ikke rigtig høre, hvor det kommer fra. Jeg er lidt håbet på, at den bare vil smadre alle tre omkring sig. Sådan så vi bare kunne finde den. Det ser ikke ud som om det er tilfældet. Må ikke vi komme for langt væk nu? Goddammit, hvor er den henne? Broodmother. Jeg har en frygtelig idé om, at vi overhovedet ikke kan klare den her. Men omvendt så står der, den er sådan... Jeg tror bare, der står, den er slightly stronger than prime. Og vi har dræbt ret mange primes efterhånden. Det skal jeg lige vise jer der. Prøv at se her. Det magiske beløb. Over 1000 millidamage. Nice. Jeg ved ikke, hvor meget skade vi gør på primes nu, for ikke prøvet siden. Men jeg tror, vi gør sådan et par 40.000 eller sådan noget. Det må være det, ikke også? Det må være nok. Nu skal vi lige finde The Broodmother.
Kom. Okay. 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 Er vi flået den forkerte vej? Kan den være derovre i stedet for? Altså, den er for stor til bare at gemme sig nede i skoven her, den, ikke? Burde vi ikke kunne se den ret hurtigt, hvis den var stor slange der? Lad os lige tjekke de der slange ud. Hvad har den af liv og sådan noget? Den har 40.000 liv. Ikke noget top. Okay, så er det ikke noget problem. Jeg frygter sådan lidt, at hvis vi møder sådan en, så er det bare slut, når vi bare vil få til at sove. Det ser ikke ud som om det er tilfældet. Hvad? Broodmother? Over here? Er det bare sådan en dum behemoth? Fordi så vidt jeg husker Broodmother, så er den aggressiv. Så hvis den ligesom... Altså, den angriber alt, hvad den kan komme i derheden af. Det burde være til at finde, ikke også? Fryser jeg? Ja, lige meget. Jeg vil ikke lade med. Broodmother. Jeg ved, du er her. Jeg ved, du er her. Der findes, tror jeg, fem af sådan nogle Dominus Dinoer. Der findes Dominus Broodmother, Dodorex, Dodorwebberen. Så er der en drage også. Så er der en gorilla og en manticore. Broodmother er umiddelbart den eneste, vi har set. Og den har vi så ikke rigtig set siden, kan man sige. Ja. Så den er nok et eller andet sted, ikke også? Okay, vi har fundet den her, ikke også? Eternal Dominus Dragon. Det kunne være spændende, selvom vi slår den ihjel. Jeg har prøvet at bruge vores... Jeg kommer jo i tanke om, vi har jo denne her, ikke også? Vi har jo denne her. Til at finde den. Lad os lige prøve at se. Viser den overhovedet? Eternal Dominus. Okay, så den viser dem. Jeg tror bare, de hedder Dominus. Okay. Vi dræber lige en Dominus Dragon her. Ikke noget problem. Har du set, der er bide helt vildt meget? Oh, nej. Go away. Jeg ved ikke, hvorfor den sidder sådan fast her. Altså, det kan også være, at vi slet ikke... Okay, sådan. Vi kan godt gøre skade på den. Det kan være, vi bare været sygt heldige, den bare var her. Så vil vi ikke kunne flække den. Vi kan ikke skade på den nu. Find et sted, vi kan ramme den. Det er... Okay, så... Jeg ved ikke helt. Altså, det er lidt mærkeligt, det her. Det vil jeg gerne have lov til at påpege. Det er lidt underligt, vi har fundet den, og den bare er sådan her. Det er som om, den er gået i stykker. Den er mega meget gået i stykker, den er. Okay, rolig nu. Vi skal lige have den rigtige vinkel her. Au. Okay, elemental eye tracking. Det fortrød du rimelig hurtigt, det der. Okay. Og dig. Jeg ved ikke helt, hvad du har tænkt dig, der skal ske nu her. Vi har lige dræbt vores første Dominos. Hvad er du overhovedet for en? Kan jeg flytte fra dig? Det er en drage, ikke også? Hvad er du for en, Bassmann? Kommer du tæt på igen? Jeg tror, jeg flytter fra den. Okay, lad os se, hvad vi kan se, hvad det er for en. Fordi det må have været en dragon, det der, ikke også? Men nu viser den 0 omkring os. Okay, så vi har dræbt vores første domino. Har vi fået tokens? Vi har fået 2 tokens. Okay, lad os lige, jeg vil godt lige tænke mig at se, hvad der er for en drager. Men vi kan ikke rigtig bruge det her til at bestemme, om vi kan dræbe dem her, eller ikke kan dræbe dem her, for den gjorde ikke noget skade på os jo. Prime Dragon. Jeg har taget sygt meget skade. Kan jeg vide, om det er, fordi vi fryser? Det er så spørgsmålet. Er det fordi vi... Okay, lad os håbe på, det fordi vi fryser, og ikke fordi den kunne gøre skade på os, den der. Jeg bare var super heldig. Okay, vi skal finde flere dominoes. Det er en, det er jo ikke nok, vel? Det kan være at se. En dominoes, det er ikke nok. Vi skal have fundet flere. Vi skal have fundet en, så vi finder ud af, hvor meget skade de gør på os. Men det er ikke fordi, det er sådan umenneskeligt meget liv eller noget. Så vi burde kunne tage dem, tænker jeg, hvis vi kan finde nogle flere. Vi har fundet nu. Vi har fundet Broodmotheren dernede. Jeg har brugt Find Wild Dinos til lige at pege på den. Og den er hernede. Eternal Dominoes Broodmother. Det kan vi sagtens klare. Men mindre den kan et eller andet sindssygt, jeg ikke lige... Det er jo sådan klart, ja. Okay. Rolig. Først skal vi lige... Jeg kan ikke se noget! Okay, sådan nu. Jeg holder øje med min eget liv. Og med min dinos liv. Alt ser fint ud nu. Vi gjorde det! Vi sætter til det her spil, jo, mand! Vi trappe 2 dominoes nu. Okay, det er ikke fordi, de giver sygt meget experience eller noget. Vi har ikke gjort det, vi dræbte 2 dominoes. Okay, lad os lige koldt vand i blod. Hvad har taget skade? Har jeg taget skade?
lyser den, blinker den bare sådan, fordi min torpedity stiger. Er det ikke bare det? Min dinos torpedity stiger lige nu. Er det ikke bare derfor, den blinker lige nu? Det tror jeg. Alright, så vi fik nogle flere tokens. Vi har 4 tokens nu, og en heksehat. Meget vigtigt. Meget vigtigt, vi også har heksehatten. Har du fået noget sindssygt? Har du noget, fået noget crazy? Du har fået... Gas Black Batter, for det. Og vi har nogle potions. Potion Eraser. Nice. Okay, så er umiddelbart ikke noget sindssygt. Ascendant Crystal Pittle, we need that. Den skal vi bruge i hvert fald. Alright, så er det noget med, at jeg bare fortsætter med at finde dominusser, og så slår dem ihjel. Vi kan også godt tæmme den, så hvis vi finder en fed dominus, det kunne have været dragen, ikke også? Vi kunne have brugt... Nej, det kunne vi ikke. Nej, det er det, vi kan. Det er sådan der. Vi kan godt tæmme dominus, men for at tæmme dominus, så skal vi have en Prime Prime Tyranodon. Og sådan en har vi slet ikke engang fundet endnu. Så jeg ved ikke engang, kan vi det? Kan vi finde en Prime Tyranodon? Det ville være awesome. Men jeg har ikke set en endnu overhovedet. Jeg har prøvet at kigge lidt efter den, efter jeg fandt ud af, at det eksisterede. Men indtil videre, nul, ikke også? Så ja, vi holder øjnene åbne. Se, hvad der sker. Okay, vi har lidt ballade nu. Ikke også? Spillet crashed. Det er forfærdeligt sted. Spillet crashede så meget, at jeg var nødt til at geninstallere det. Det har været lidt af en katastrofe. Åh, oh, vi har landeren, har vi ikke? Land. Equip. Wow! Du skal ikke crashe igen. Den crashede igen! Okay, vi er tilbage igen. Crashede 2 gange nu. Det er det Bermuda-trækkerne. Prime Weapon Bermuda-trækkerne. Og meget mørkt er det også. Vi skal væk herfra. Okay, vi har gjort det. Tror vi har gjort det. Alright, så planen... Goddammit. Så planen lige nu er at grinde nogle flere tokens, så vi kan prøve at evolve vores drag her, ikke også? Det må være næste mål. Målet er at evolve den her, og så skal vi have fundet os en Prime... En Prime Tyranodon. Det er det, jeg prøver at sige. Der er lidt kaos her, fordi jeg har lidt mistet tråden. Det tog mig en time eller sådan noget at få spillet til at virke igen, efter det crashede første gang. Og så logger jeg ind, og så crasher det bare lige med det samme igen. Heldigvis så skulle jeg ikke bruge en time på at installere spillet igen bagefter. Det var meget mærkeligt. Altså jeg er med på Steam. Steam fandt hurtigt ud af, at spillet er allerede installeret. Men det var som om spillet var afinstalleret. Så det skulle ligesom finde alle filerne igen, og det skulle verify dem. Og det tog noget tid. Det tog noget tid, men vi er tilbage igen. Vi er tilbage igen, ikke også? Så planen er nu, jeg grinder nogle flere dominos. Jeg har kun fundet 2 indtil videre. Den der drage og... Brutmotheren. Så det er de eneste 2, jeg ved, hvor spawner han. Jeg har prøvet at se, om jeg kunne finde en Gigantosaurus. Eller de der Gigantopithecus'er. For de skulle også være i Dominus. Dem har jeg ikke fået der nogen af. Så det ser ud som om, så lang tid kommer alligevel ikke til at tage, hvis jeg bare kan finde på stykker. For jeg mener bare, at vi skal have 10, ikke? Var det ikke bare at se Power Weapon? Jeg mener power der. Okay, 25. Okay, lige meget. Vi skal bruge en del, ikke også? Vi skal bruge en del. Men ja. Så det gør vi lige. Alright, tilbage igen. Se her hjemme basen. Nej. Hvor skal du hen, mand? Okay, er der bullet drop på? Ja, egentlig. Det er aldrig rigtigt. Det har vi aldrig rigtigt testet. Okay, vi er tilbage igen. Og vi har en del stof klar, ikke også? Vi har en del stof klar. Are you ready for this? Are you ready? Hvorfor er du derude? Hvorfor er du flot? Okay. Alpha Raptor. Hvorfor er der en Alpha Raptor mellem mig og min dino? Okay. Kom herover. Det er ikke noget problem, altså. Så længe den bliver derude. Kæft, hvor larmer det er. Det er helt vildt. Okay. Landing pistol. Den mand... What? Mammut er død! Dan! Der sker noget! Mammut er død! Den mandlige Mammut! What the crap? Hvad har du lavet? Hvorfor var Mammut herovre? Kom her, dumme Alpha Terror Bird! Kom her! Giv mig dit Ascendant Flag chest piece og dit hide! God damn it! Nå, okay. Alpha Raptor, ja, du ryger også lidt nu. Okay, så Mammut er død, ikke også? Må bare kende, at vi ikke... Jeg kan ikke være særlig gode til at passe på dinoer. Der har også været lidt slåskamp her, så dinoerne står lidt rundt omkring. Men prøv at se her. Jeg tror, vi har det hele nu. Jeg har lige fået... Okay, jeg troede, jeg havde styr på alt mit stof. Åbenbart det ikke det hele. Prime Weapon, det er den rigtige Prime Weapon, ikke? Jeg synes lige, jeg havde hentet alt det stof, du havde på dig. Okay. Vi har en masse stof her. Prøv at se, nu skal vi lige have... Så tager vi lige det her stof fra den igen.
Sådan er Woody Rhinohorn. Dem tager vi også lige. En fjerde Rock Crack Feather. Den skal vi helt sikkert også have. Den der skal vi have. Okay, så prøv at se her. Prøv at se her. Power Weapon. Vi skal bruge Dino Blood, DNA, Hearts og Tokens. Okay, så tænker jeg nok, hvordan skal vi nogensinde få alt det? Jo, nu skal vi bare se her. Vi har nemlig fået det. Vi har nemlig grindet det. Easy peasy, lemon squeezy, ikke også? Det er det, man kan. Lad os prøve at se. Lad os lige få styr på, hvor meget vi egentlig har. Så først Dino Blood. Der har vi 1800. Se, vi har rigeligt, ikke også? Vi har rigeligt. Vi skal bruge 1000. Hov. Jeg sagde, vi skal bruge 1000. Hvorfor fandt jeg den? Der. Okay, så vi skal bruge 1500. Vi skal bruge 1500 af dem. Ikke 1000. Sådan den er. 1500. Det er, let's go. Det er, det er. 1500 af dem skal vi bruge. Så skal vi bruge, var det hearts? Den skal vi bruge 25 af i hvert fald, ikke? 25 hearts. Det, og så DNA var det også, ikke? Det er. Oh yeah. Oh yeah, dem skal vi bruge, dem skal vi bruge. Vi skal bruge dem her. Jeg har 26 af dem. Nice. Så er der blevet grindet lidt dumpet også. Okay, så skal vi lige have dig derovre. Dig derovre. Okay, var der mere vi skulle... Der var en eller anden ting mere vi skulle bruge, var det ikke? Jeg føler, der var en fjerde ting. Power. Der er noget. Der. Okay. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Så vi skal lige finde et sikkert sted at gøre det. For ingen af hvad der sker. Jeg ved bare, der står på hjemmesiden, at du skal lige sørge for, der ikke er nogen andre dine. Så vi gør det ude på den her dejlige, smukke ø. Den fantastiske ø. Og jeg er lidt spændt på, hvad der kommer til at ske med Aker nu. Fordi vi har en del levels på ham. Han er blevet ret awesome. Hun er blevet ret awesome. En om, hvad der sker, når vi laver vores power. Skal vi grind den igen, eller? Eller skal vi lave levels på den igen? Så? I don't know. Men nu gør vi det. Ikke også? Okay, undskyld mig. Det er så ked af, at I lige kom til at gøre det her. Okay, vi gør det lige om lidt. Så tager vi bare lidt tid. Så nu. Vi går heroppe i sikkerhed. Du skal ikke kigge sådan på mig. Jeg ved heller ikke, hvad der sker, vel? Du skal ikke... Det kommer til at blive okay, Aegon. Det kommer til at gå fint. Gus, du skal ikke være så bange. Der er ikke noget at bange for. Nej, du kommer til at elske det. Du kommer til at elske det. Det er ligesom at blive kildet under hagen, ikke også? Det er skønt. Det bliver sindssygt nyt ud. Nu siger det bare lige. Den bliver crazy nu. Are you ready for this? Vi er klar at spille. Og nu power wiping. Det er stadigvæk Aegon, ikke også? Bare fordi den er anderledes. Det er stadigvæk Aegon. Aegon. Det er stadigvæk Aegon. Stop! Aegon. Åh, hvor er du vildt grim. Jeg mener jo, at sidst vi spillede Tunnel, der lavede vi også den her, gjorde vi ikke? Jeg synes, vi har set den før. Og alligevel ret fantastisk, men ikke særlig køn. Okay, lad os tjekke den ud. Lad os tjekke den stats ud. 5 millioner hit. Okay, så den er tilbage på... Den er tilbage på level 237, så vi skal have levels på den igen. Goddammit. Vi skal have levels på den igen. Det bliver hurtigere. Ikke umiddelbart. Hvor meget damage gør du bare sådan out of the box lige nu? 16.000. Okay. Stille og roligt. Okay. Så lad os lige se. Vi har nemlig, hvad det der? Small XP potion. Den tager vi, det er fint. Vi har nemlig en bunke XP potion, så lad os lige starte med at give den den. Lad os lige starte med at give den dem i hvert fald. Så finder vi ud af, hvad den kommer op og gør damage nu. Det her, det bliver vores power. Altså, ja, power Aegon. Det er, hvad den bare skal power Aegon. Ja, det er medium experience potion, large experience potion, huge experience potion. Er der flere experience potion? Nope, that's it. Alright, så det smarter vi lige at smide på den. Kan jeg vide, om vi kan lave power wyvern baby, hvis vi laver en til. Er du en dreng, Pino? Nu er du en dreng! Ikke, at jeg skal lyde glad eller noget, men nu passer det af det bare bedre, ikke også? Aegon. Aegon er en dreng. Får du de der levels. Okay, jeg er klar. Der. Sådan, mand. Har du fået nogle levels nu? Hva? Har du fået nogle levels nu? Skal vi se engang? 55 er de gode. Okay. Det er del. Alligevel del. Lad os lige se. Hvad får du, hvis jeg giver dig en level her? Så får du en 500.000 hitpoints. Så det, du siger, er, at vi kunne nemlig få en på 10 millioner. 10 millioner hitpoints har den nu, og det er ingenting. Det er natter. Det er ingenting. Melee damage. Let's go. Det er det, vi er kommet for. Vi er kommet for at give dig melee damage. Det var så smukt før, da vi havde det op på 1000. Nu er du på 780% igen. Det var så smukt før, da du var på 1000. Lad os prøve at dræbe noget. Lad os dræbe den der.
What? Jeg synes ikke, vi gør det. Jeg synes ikke, vi gør mere skade. Lad os lige prøve at dræbe den her. Hvor meget skade gør vi her? 46.000. Meh. Jeg synes ikke, den er sådan voldsomt meget federe. Er det bare mig? Hvad er du for en? Lystro. Bare en blå lystro. Det er ikke fordi, den er fuldstændig sindssygt meget federe, er det? Er det bare mig, der er galt på den her? Potion Eraser. Lad os lige prøve at finde en Primus. Der må lige være en Prime, vi kan slagte, ikke også? Men lad os lige prøve at finde en Prime og slå ihjel. Og med Prime mener jeg Poison den der. Er den alfa? Nej, det var ikke alfa. Så dræber lige den her. Okay, lad os lige se. Den kan gøre det der. Ja. Ja, det skal vi nok blive glad for. Den kan gøre det der. Meget det samme. Åh, oh, undskyld Lystro, jeg har ikke set, du var der. Slap af. Den der. Meget svært at ramme med det her. Men bedre end ilden, fordi den her kan styre nemmere, tror jeg. Jeg er lidt i tvivl, om jeg bare synes, den er flot, eller om den rent faktisk også kommer til at blive effektiv. Det finder vi ud af. Nu vi skal lige prøve at dræbe nogle primesmænd. Vi er nødt til lige at prøve at slagte lidt primesmænd, for at få en idé om, om det overhovedet har været arbejdet værd. For der er lagt ret meget arbejde i at få den her women, og det er lidt ærgerligt, hvis den er bare, hvis det er bare for show, ikke også? Hvis det er bare fordi den er pænere. Det her over Emma bor, kan vi se. Har fået bygget noget fedt? Wow, Emma. Nej, nice. Se alt det seje, du har bygget. Wow. Du er ikke quetset. Har du det? Eternal quetsy. Wow, den er flot, Emma. Vi skal lige sende dig en prime. Fedt, det er den. Ah, det er slet ikke der, hun har bygget. Hun har bygget noget her. Ingen ved, hvad det der er. Det skal nok blive flot. Altså, hvis jeg var hende, så ville jeg bygge herop. Så det kan være, hun har bygget noget sindssygt herop. Det bliver nej herfra. Jeg har ikke bygget noget sindssygt der. Okay. Vi skal finde noget fedt at slå ihjel. Vi skal finde noget, vi skal finde noget sejt, vi kan prøve at gøre noget skade på. Få nogle experience points af. Så vi kan få den her mere op i level. For lige nu er den er okay. Men den skal meget mere op i level. Okay, kan vi dræbe nogle af jer? Hvad level er I? Hvad er I for nogen? Hvad har den af liv? 2 millioner! Resurrected Giga. Den kommer til at bide den her. Resurrected Rex. Lad os lige finde noget Resurrected et eller andet mindre at slå ihjel. Det her, er det bare en Rex, det der? Tror jeg, vi kan klare sådan en? Hvad? Level er du, homeboy? Nu må vi lige se. 3 millioner liv! Det kan vi overhovedet klare, jo. Hvad er den der? Vi kan øvrigt ikke... vi kan ikke tæmme de her. Resurrected dinoer kan man ikke tæmme. Vidt jeg ved, hvad. Raptor, you're going down. Everybody here is going down. Vi er på halv liv! Lige meget. Dem lader vi høre. Dem lader vi være, dem der. Ved du hvad, jeg synes, de er fortjent at få noget privatliv derovre. Jeg synes, det er synd for dem, hvis vi bare begynder at flække løs på dem. Dem lader vi være, ikke også? Jeg ved ikke, om vi kommer på halvliv, eller om vi bare ikke har liv, fordi vi... Jeg tror måske bare, at vi ikke har fået liv tilbage nu. Den der... Oh yeah. Jeg vil finde noget Primus Loyal. Har vi virkelig slagtet alt, hvad der var Prime i nærheden? Ej, det kan ikke passe. Det kan ikke passe. Vi har også fået Torpor. What the crap? Okay, nu finder vi noget sindssygt. Finder vi en prime, og så viser vi den prime, hvem der er boss. Det er det, der er hele planen her. Om ikke andet, så den har fået en masse mere liv i os. Den har fået meget mere liv, hvilket gør, at vi kan gøre meget mere, vi kan stå imod meget længere tid måske. Jeg er lidt i tvivl, fordi mange af de her primes jo giver skade sådan procentvis. Det vil sige, hvis den tager 10% af ens liv, så er det jo 10% af 10 millioner i stedet for 10% af en million. Og så er vi jo lige ved det, ikke også? Kom så, prime. There we go. En Prime Spinor, den har vi slet ikke set før. Den dræber vi. Holder vi lige øje med vores liv en gang her. Godt. Ikke noget problem. Det er ikke noget problem, vi gør også lige det der. Oh yeah. You running? Det er jo det, det skal der ikke være. Whoops. Ups. Så fik vi gasblækbladder. Why? Hvor fik vi det? Det er helt vildt mærkeligt. Det kommer virkelig til at tage så lang tid at få den op på den samme level som den anden var. Hvis vi overhovedet kan. Hvad med sådan en corrupted dino her? Hvad har du? Corrupted? Du har ingenting. Får vi noget at dræbe nogen som dig? Corrupted nodule. Jeg kan ikke lige se, hvad vi skal bruge til lige nu. Det er jo den her. Okay, så vi skal tydeligvis have flere levels på den. Mange flere levels på den. For vi skal have meget mere melee damage. Det er det, vi mangler. Vi mangler melee damage helt vildt lige nu. Jeg ved ikke, om det har været... Jeg er altid lidt i tvivl om, hvorvidt det har været arbejdet værd at få den her. Altså, det er meget fedt, vi har gjort det sådan noget. Det er en del af spillet at gøre det. Vi skal jo gøre det for at nå videre i spillet, antager jeg. Jeg er lidt i tvivl om, det har været arbejdet værd.
tager vi lige den her prime her også. For jeg spinal, you down. You dead. You dead now. Har vi fået large HP på? Den tager vi lige. Thank you. Thank you. Vi har ikke fået sådan en potion, der giver dem liv, vel? Det bliver nej herfra. Kun for de der dumme. Jeg ved ikke, om det er farligt at angribe den der over nu. Synes vi prøver, ikke også? Synes vi prøver. Hvad er det værste, der kan ske? Jeg holder meget øje, ikke? Holder meget øje med den, med livet. Vi skal nok få den. Vi skal nok få den. Det er ikke farligt derovre. Jeg føler mig sikker på, at vi nok skal få den. Sådan. Vi har gjort det. Easy peasy, der måske. Alright. Alright, jeg tror, vi slutter det afsnit her. Vores Power Woven. Den er... Jeg ved ikke, om det har arbejdet værd, men nu har vi gjort det i hvert fald. Så vi kom videre i spillet, og vi har fået slagtet vores første dominoes. Så næste skridt må næsten være at tæmme dominoes, ikke også? Vi skal have fundet os en prime pteranodon, så vi kan tæmme. Så vi kan tæmme den. Anyways, vi slutter det afsnit her. Hvis du godt kunne lide det, så vil du vise det super nemt. Hvis du vil like, så kommentar på videoen lige nedenunder. Tak for det, som er. Jeg håber, vi ses i næste video. Woohoo!